Mikroøjeblikke, de opstår, når et menneske gør sig umage over for et andet menneske, og det menneske så kan mærke, at det havde du ikke behøvet. Det er der, det opstår. Det er sekunder fulde af koncentration, nærvær, resonans, hvor begge kan mærke, at nu forstår vi det samme ved det samme. Og især det med at gøre sig umage. At man kan vise et andet menneske, at du er værd at gøre sig umage for. Mikroøjeblikke bliver også kaldt for mødeøjeblikke og nuværende øjeblikke og udviklende øjeblikke. Men jeg kan godt lide mikro, fordi at det typisk tager 4-10 sekunder. Jeg kan også godt lide begrebet mikro, fordi det er tilsyneladende så små handlinger, som jo ikke springer nogen kommunale kvalitetsstandarder, men som alligevel kan betyde alverden mennesker imellem. Det kan være en måde, man hilser på hinanden på. Det kan være en måde at servere en kop kaffe på lige præcis den måde, som den skal serveres på, med lige præcis det sukker, der skal være i den kop, som man holder allermest af på den plads, hvor man bare føler sig godt tilpas. Det kan være der, hvor man griner eller synger sammen af noget, som bare giver mening, og hvor vi er til stede i det samme samtidig. Det kan også være, når alle de andre gør mærkelige ting, at man så indimellem bare lige får øjenkontakt og ved, at de andre er mærkelige. Lige der sker noget mellem mennesker, som ikke er noget særligt, og alligevel så er det det mest særlige. Jamen det er mikroøjeblik for mikroøjeblik. Så styrker man relationen. Men for at have en decideret tillidsrelation, så kan der måske ske hundredvis, tusinder af mikroøjeblikke. Og de øjeblikke, som vi taler om, det er jo de udviklende øjeblikke. Der, hvor man bliver set, hvor man bliver hørt, hvor man bliver forstået, hvor der er hjælp at få. Der er nogen, som synes, man er værd at gøre sig umage for. Men så har vi også det, som trækker den anden retning, hvor vi har de afviklende øjeblikke. Og det er der, hvor man ikke bliver set, hvor man ikke bliver hørt, hvor man bliver overruled, hvor man bliver sat på plads, hvor man bliver tvunget til noget, som i virkeligheden ikke stemmer overens med ens værdier, eller det, der giver mening for en. Jamen, så bliver der trukket noget fra. Altså, så vil man opleve, at relationen også kan ødelægges. Så bare fordi man har skabt en relation, så har man ikke dermed carte blanche til, at så kan man slippe afsted med alt muligt. Og det er ikke bare et mikroøjeblik, men alligevel. Så har vi jo nogle mikroøjeblikke, som vi kan huske. Og så har vi alle de andre, som vi egentlig ikke lagde måske så meget mærke til, og som er røget i glemsel, men som også betød noget for, hvad vi lærer om, hvad kan vi forvente af andre? Hvad kan vi forvente i denne verden? Hvad kan der være håb om, at det måske kan komme til at ske igen, fordi man har oplevet det før? Det betyder alt at blive set og blive hørt og blive forstået, og det betyder alt, at man kan mærke, at man er det værd, at andre vil gøre sig umage for en. Men det betyder så også alverden for os som professionelle, fordi det er det, der giver arbejdet mening, og det er derfor, vi stadigvæk har medarbejdere og faglige ledere ansat i de udpinte velfærdsområder. Det er, at så længe man kan få lov til at gøre sig umage på en måde, så der er borgere og pårørende, der kan mærke det, så bliver man hængende. Så tolererer man omstruktureringer, besparelser, forringelser, besynderlige tiltag, elendige IT-systemer, så holder man det ud, hvis bare man kan få lov til at gøre sig umage. Så hvis vi skal skære velfærdsarbejde helt ind til benet, så handler det om, at vi skal have mange flere mikroøjeblikke.